Det har taget lige præcis 8 år at lave Jagten 3, hele verdens hersker. Originalt så troede jeg faktisk, at Jagten 3 ville få premiere 2012 om sommeren. Det skete ikke rigtigt. Jeg vil sige, at det har været godt, at Michael har stået på så længe. Altså, skal jeg være helt ærlig, i lang tid har jeg simpelthen ikke tænkt på den her film. Og tænkt, jamen, den bliver aldrig færdig, den dropper vi bare. Jeg overvejede faktisk flere gange at droppe projektet. Jeg troede lige, du ville lade mig dø. Men jeg synes, at historien, den er sgu egentlig meget godt fortalt, og twistene synes jeg også fungerer rigtig godt. Så det er ligesom det, der holdt mig kørende med det. Der var dog én ting, det var, at da jeg indså, at jeg var nødt til at doppe alle udendørsscenerne, så tænkte jeg, hvis ikke Mikkel han gider at doppe alle sine illusionistreplikker, jeg har ikke tænkt mig at doppe det, og så vil jeg simpelthen bare annullere projektet. Så er det. Også, jeg synes altid, at jeg har været sådan en form for ironisk, når Michael sådan lige pludselig ringer mig op og siger, hey Mikkel, kan du lige komme over og optage et par replikker til Jagten 3? Og jeg står sådan, hva? Jamen, der var hele tiden et eller andet, jeg synes, jeg kunne forbedre i filmen, så der var altid sådan nogle små ekstra projekter, man lige har filmet noget her og lige redigeret noget her, så det tog en evighed at få lavet. Men ja, hvis jeg kunne ændre på en enkelt faktor i filmen, ja. Navnene. Jeg har aldrig været helt tilfreds med illusionistens navn. Ingen gang nu. Altså, ja, illusionisten, ja, det passer til ham, men jeg synes ikke rigtig, at han har nogen personlighed med det. Ja, illusionisten hedder originalt Kammerkend. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor. Det var originalt Mikkel, der kom på Jagten i den 2006. Det var i den periode, hvor jeg så rigtig meget japansk anime. Og der kan jeg huske, at der var den her anime, der hed Ranma 1-2. Eller jeg troede faktisk, at oprindeligt hed Ranma 1,5, fordi det var sådan, det var stadig. Anyway. Men der var der så en figur i den her serie, der fik navnet, jeg ved ikke om det er hans originale navn her, men det var det tyske navn, han fik. Camo Ken. Det var derfor, du skulle hedde Camo Ken til at starte. Bingo! Oh. Bingo! Oh. Ja, oprindeligt der hed illusionisten Camo Ken. Ja. Hvilket, nu jeg tænker efter, også lyder virkelig åndssvagt. Men ja, jeg vil måske have givet ham noget lidt mere interessante navne. Men ja, personligt kunne jeg ændre en faktor i filmen, så skulle det nok være, at det hele var blevet filmet på et bedre kamera. Synes så i redigeringen, når jeg har zoomet ind for at reframe og sådan noget stads, at kvaliteten ikke er blevet så forværret så forfærdelig meget, som den er. Jeg kan prøve at smide et billede op her, som ikke er zoomet ind, og et billede op her, som er blevet zoomet ind i redigeringen. Og så prøve at se forskellen på kvaliteten af de her to. Det er fuldstændig voldsomt. Jeg har faktisk flere steder sat ellers ganske fine optagelser lidt ud af fokus, for at det skulle matche den dårlige kvalitet fra nogle af de andre optagelser, der kommer lige efter og lige før. Men jeg synes, at alle de her zooms og reframings og sådan noget har reddet filmen, har gjort den meget mere interessant, så det har været det værd. Oh god, det er blevet alt for lidt. Og alt for sjovt. Oh god, det er blevet alt for lidt. Alt for sjovt. En anden ting, som virkelig har gjort en forskel, er farvelægningen i filmen. Specielt himlen bag mesteren, når man virkelig ser ham der, hvor det lyner og sådan noget. Det er bare det ved rigtig lyn. Der var selvfølgelig ikke lyn, da vi optog det, så jeg har optaget på et senere tidspunkt. Jeg overvejede originalt at prøve at lave min egen lyn, men så en dag så lynede det og tordnede, og så tænkte jeg, ja, det gør det sgu, jeg optager dem, og så har jeg optaget det i slow motion og fået en masse fede klip ud af det. Så det var meget cool. Men ja, farvelægningen har virkelig forbedret filmen. Nogle scener, der ikke det ville, men i andre scener, der er der altså en stor forskel i det. Men måske den ting, der har forbedret filmen allermest, er dubbing. Altså at genindspille alle replikkerne på et senere tidspunkt, så det er lidt bedre kvalitet. Det var fordi nogle af optagelserne, det larmede af helvede til. Det blæste. Du får et lille øjeblik. Folk snakkede. Men hør her, Frank. Mågerne larmede. Alt det der verdens herskerstats. En knallert kom kørende forbi. Du sagde, du ikke ville bruge telekinetiske kræfter. Du lovede det fandme. Så til sidst så sagde jeg, fuck it, vi dopper sgu det hele. Du sagde, du ikke ville bruge telekinetiske kræfter. Du lovede det fandme. Jeg lovede. Nogle sidste ord, inden jeg får din knæ og stopper dem ned i halsen på dig. Shit. Det kan ikke. Og ja, det er Mikkel, der spiller mesteren, men det er mig, der dopper ham. Hovedsageligt fordi, at stemmen skulle alligevel forbringes så meget, så det kunne være lige meget, og jeg vidste jo, hvornår jeg havde tid. Men jeg har taget Mikkel ind selvfølgelig til at doppe illusionistens egne replikker, heldigvis. Fordi han havde lovet mig Australien.
Prøv at tænke over det. Australien, Frank. Jeg kunne have været en guruernes konge. Det kunne være så fedt. Det gode ved dubbing, det er jo så selvfølgelig, at der ikke er noget larm i optagelserne mere. Det dårlige ved dubbing, det er jo så, at alt andet er også væk. Simple ting som fodtrin for eksempel skal dubbes igen. Og for eksempel, der skal jo være noget baggrundsstøj. Berøringslyde. En kappe, der flagrer. Alt sådan noget. Jeg havde sågar et lydspor rent ud dedikeret til mesterens læderhandsker. Læderlydene, som jeg faktisk har optaget ved at ødelægge min egen jakke en lille smule. Men alt sammen ting, som jeg virkelig synes har forbedret filmen en hel del. Undskyld, far. Der hører vi jo, for vi ligesom at vide, uret er illusionistens far. Lige præcis. Men vil det så sige, at illusionisten også er over 2.000 år gammel? Ja, det er derovre, det snakker vi ikke om. Det snakker vi ikke om. Det giver ingen mening. Det giver ingen mening. Hvis du er nødt til at fejle dig igen, og for sent indse, at du har et smart trick op i hjernen. Du har allerede overrasket dig to gange i dag. Du får ikke en tredje. Det er også et andet hul i den her film her. Det er sådan, du er allerede overrasket to gange i dag. Du får ikke en tredje. Her er lige en tredje. Og det er ikke, at han gør noget. Det er bare et sådan spørgsmål. Men det er bare, han har jo lige givet ham muligheden for det. Jeg overvejede faktisk, at manuskriptet også at skrive, du får lov til at sige sidste ord, men hvis det lyder som magiske ord eller sådan noget, så fucking smadrer jeg dig. Med det samme, så får du sidste ord. Og så tænkte jeg, det fungerer jo ikke. Det er åndssvagt. Han får bare lov til lige at vente et øjeblik. Ja, ja, ja. Ja, der var selvfølgelig nogle små huller i manuskriptet, hister her, og ting under optagelserne, som vi kom til at fucke op. For eksempel køkkenscenen, hvor illusionisten starter med ikke at have handsker på, så har han handsker på, så har han ikke handsker på, så har han handsker på igen, så er der en, der har handsker på, og så har de begge to handsker på til sidst. Ja, det var sådan lidt, jeg tror det var fordi det var meget varmt, da vi optog, Mikkel har taget mager på under optagelserne. Men det er ikke at sige, at vi ikke har tænkt over tingene, når vi har lavet filmen. For eksempel, kuglernes navne er ikke bare tilfældige. Vitem-kuglen giver liv, så vitem er latin for liv. Lactavorund, kuglen suger kræfterne til sig, så derfor betyder Lactavorund at suge, at fodre. Det betyder faktisk at arme, whatever. Noget af den stil. Der er også flere callbacks til jagten 1 og 2, faktisk sådan tematisk set. I 1'eren har jeg en blå t-shirt på, i 2'eren har jeg en gul t-shirt på, og så i 3'eren har jeg selvfølgelig en rød t-shirt på. Men mere direkte, så er de to hovedevner i filmen faktisk taget fra 1'eren og 2'eren. I 1'eren, der befinder Frank usynlighedstalismanen. Det er fordi, jeg er usynlig, Frank. Usynlighedstalismanen. Kan du huske den? Og i 2'eren, der finder Frank teleportationskuglen, eller destinationskuglen, som den hed der. Ved du, hvad det er? Det er destinationskuglen. En magisk genstand, der kan transportere... Selvom den effekt i 2'eren var en lille smule kedelig, jeg besluttede mig for at spice den lidt op i 3'eren. Så hvordan gør vi det her? Tæller du til 3, og så... Men det fedeste callback, det er selvfølgelig til 1'eren, hvor Frank kan sparke illusionisten over bordet ude i skoven. Så i 3'eren, der er selvfølgelig Franks tur til selv at ryge over bordet. Nå, lige her på falderæbet, der er nok noget til lige at sige tak til Jack, som kom og var stand-in for Mikkel. Han havde 2 holdtimer i skolen, kan jeg huske, så kom han lige ud sammen med mig. Og så filmede vi alt det fysiske herude ved runddelen ved græsarealet her. Og vi var lidt sent på den, kan jeg huske, så han kom lidt for sent til timen. Og han har helt sikkert stunket af sved, fordi at han skulle have sort tøj på, en kappe på, en maske, en paryk og nogle handsker på. Og så skulle han kaste mig rundt i 27 graders varme. Så han har været godt svedig, da han endelig kom tilbage til skolen lidt forsinket der. Ja, men tusind tak, Jack. Tak fordi du gad med. Smooth criminal. Nej. Det her, det er jævnt kriminelt. Jævnt kriminelt? Jævnt kriminelt af Martin Christensen. Jeg har fået en til at lave en lignende version. Ah, nice. For dem af jer, der har set Jakken 1, Smooth criminal var ligesom vores tema på en eller anden måde. Ja, vores temasang. Lige præcis. Den måde YouTube er lige i øjeblikket, så det er den sikreste måde. Ja.